Det her, det er Mikkel, Christian og Johannes, og vi har om solenergi! Og Johannes vil gerne sige noget om konklusion, eller problemformuleringen. Problemformulering. Hvordan udnytter solceller solens energi? Kan der i denne sammenhæng forekomme nogle problemer, og hvad kunne disse være? Er solceller som primær energikilde et realistisk alternativ til produktion af energi med fossile brændstoffer? Og hvilke politiske argumenter kan der være for og imod dette? Så er det Christian. Ja, jeg vil fortælle og indlede lidt. Ja, energi. Vi har bygget vores samfund op omkring, at vi skal have adgang til energi. Men ikke nok med, at vi skal have adgang til det. Der skal også være nok af det. I over et århundrede har vi fået vores energi fra fossile brændstoffer, uden at tænke videre over de konsekvenser, som det kunne føre med sig. Men hvorfor skulle vi også det? Vi har hverken set konsekvenser ved brugen af fossile brændstoffer tidligere, eller mangel på de råstoffer, der blev brugt. Det var og er alt i alt en smart løsning, samt en rigtig god forretning. Men i dag er vi begyndt at se bagsiden af medaljen. Vi har gjort os selv totalt afhængige af, at vi skal have adgang til fossile brændstoffer, men nu er det ved at være slut med den endeløse energifrås. Mangel på olie har fået benzinpriserne til at stige meget, og vi begynder at se den indflydelse, som afbrændingen af kul, olie og naturgas har på vores omgivelser, lokalt såvel som globalt. Derfor er vi begyndt at se os om efter alternative primære energikilder, der kan erstatte fossile brændstoffer og samtidig være bæredygtige på længere sigt. Vi kalder disse løsninger for vedvarende energi, og en af mulighederne inden for netop dette er solceller, som vi vil fokusere på i denne præsentation. Vi vil undersøge, hvordan solceller egentlig skaber energi, og hvilke fordele og ulemper de kan føre med sig. Og vi vil både kigge på det med miljømæssige og politiske briller. Ja, og så er det Johannes. Ja. Hvad er en solcelle? En solcelle er en transducer, som bruges til at omdanne lysenergi, ofte fra solen, til elektrisk energi. Solceller er 100% forureningsfri, og de omdanner ca. 20% af solens energi til elektrisk energi. Solceller ses ofte monteret på tage, hvor de leverer strøm til en samling af lokale boliger i nærheden. De sidder oftest monteret i grupper bestående af 32 til 76 solcellemoduler. Det vil sige sådan mellem 32 og 76. Solcellers opbygning. Hvordan er en solcelle egentlig i virkeligheden opbygget? Solceller er opbygget af flere meget tynde siliciumplader, som er sat sammen via lodning. Pladerne går også under navnet fotovoltaiske celler. Og på engelsk er det forkortet PV, sådan PV. Silicium har nogle særlige kemiske egenskaber, der gør det muligt at opbygge solceller af disse. Et siliciumatom indeholder 14 elektroner, som kan frigøres med fotoner. Når de ultraviolette stråler fra solen rammer en solcelle, bliver en del af lyset absorberet ind i materialet. Når strålerne i form af fotoner rammer de fotovoltaiske celler, slår det elektroner løs, og denne proces producerer jævnstrøm. En fotovoltaisk celle har også et eller flere elektriske felter, som tvinger de frigjorte atomer ind i en bestemt retning. Dette gør det muligt at udnytte den elektriske energi. For eksempel ved at tage det ind i et batteri eller sådan noget, eller i en generator eller sådan noget, så, hvor det bliver fordelt ud til de her boliger der. En siliciumplade i sig selv er neutral, men to plader sættes sammen, en N-halvleder og en P-halvleder, så opstår der det elektriske felt, som er nødvendigt for at en fotovoltaisk celle rent faktisk kan virke. Den elektriske energi sendes videre over en generator, hvor den fordeles ud i energinettet. Ja, det er sådan det. Så vil jeg gerne fortælle om fordelene, der er ved solenergi som et alternativ til fossile brændstoffer. Og jeg vil starte med at fokusere lidt på de økonomiske og miljømæssige fordele. Ja, solceller de er et ganske fornuftigt alternativ til både vedvarende og fossile energiformer. Altså andre vedvarende energiformer som vindenergi. Fordi de har en række fordele, som vi vil gennemgå. Solceller de er rigtig effektive til at spare på CO2-udledningen. Og blot 10 kvadratmeter anlagte solceller sparer hvert år cirka et halvt ton CO2. Men det kommer igen an på, hvor effektive de her solceller er. Man skal huske, at solceller og andre vedvarende energikilder er en energikilde, eller energikilder, som konstant forbedres. Så det tal vil nok stige, så man kan spare endnu mere CO2. Ja. Så er der også, at hvis en enkelt person ønsker at anlægge solceller, så behøver man faktisk ikke skabe plads til dem, fordi solceller udnytter faktisk bare den ellers rimelig ubrugte plads, der er på ens tag. Faktisk så kan nogle solceller helt erstatte tagsten, og dermed blive en integreret del af tagets struktur.
Og så kan man, for eksempel hvis man er nybygger og skal lave et nyt hus, så hvis man ønsker at lægge solceller på sit nye hus, så kan man spare både fremadrettet på sin elregning, men også her nu på taget, fordi man så ikke skal købe den del af taget. Ja. Solceller er også, modsat andre vedvarende energikilder som vindmøller, der er de praktiske, fordi de ikke har nogen bevægelige dele, og derfor skal de ikke vedligeholdes i samme omfang. Og så er solceller desuden også totalt støjfri, og derfor generer de ikke nogen, der kunne finde irriterende, at for eksempel vindmøller, det er der nogen, der kan finde irriterende. Man siger, at de har sådan et brummende lyd, men det har solceller ikke, de ligger der bare. Ja. I nogle tilfælde, så kan der faktisk også forekomme et økonomisk incitament til at anlægge solceller, da der i de fleste lande, eller i mange lande, er skatte- og tilskudsregler, som gør, at hovedparten af dem, som anlægger solceller, på længere sigt faktisk skal tjene penge på det. Ja, det var de økonomiske og miljømæssige fordele, og så har vi nogle politiske fordele. Ja, gennem de sidste par år har miljøet været et meget fremtrædende emne inden for politik. Der er mange forskellige bud på, hvad løsningen skal være inden for at erstatte fossile brændstoffer, og hvordan det skal gennemføres, de her løsninger her. Så i det politiske spektrum har solceller en række fordele, og nogle af disse kunne være som følger. Ja. Som sagt, så kan fossile brændstoffer være et billigt alternativ til vedvarende energi på kort sigt, men de forekommer overhovedet ikke i mængder, der er store nok til at køre et helt land i de fleste af verdens regioner. Derfor der er mange lande afhængige af, at andre lande, som sidder på råstofferne, vil sælge deres olie, kul eller gas til dem. Dette svækker landene, som mangler råstoffernes sikkerhedspolitik, da leverandørlandene kan tro med at lukke for tilførslen af brændsel, og dermed få indflydelse på de beslutninger, der bliver taget i landet, der er energimæssigt presset, så de er til fordel for leverandørlandet. Her er solenergi et fordelagtigt alternativ, da solcelleanlæg kan anlægges alle steder, hvor solen skinner, og det gør den jo i de fleste lande. Selv i lande, som ikke har større ubrugte landområder, hvor der kan bygges solcelleanlæg, kan man stadig mindske landets energimæssige importbehov, da solceller jo ikke nødvendigvis behøver større anlæg for at producere energi. Man kan blot anlægge solceller på landets hustage, og dermed mindske ens behov for energi udefra. Det er selvfølgelig ikke sagt her, at det totalt kan udrydde et lands behov for at importere brændsel til at producere el med, men det kan i hvert fald nedsætte behovet. Ja. Så kan man så spørge sig selv, om man så ikke bare erstatter ens afhængighed af fossile brændstoffer som kul, olie og gas med de råstoffer, der skal bruges for at producere solcelleanlæg. Men det er netop her, at solceller skinner igennem som et fantastisk alternativ. Den vigtigste del af solceller er nemlig stoffet siliciumoxid, eller kvarts. Kvarts er et stof, der forekommer i de fleste regioner i verden. Hvorfor, spørger man måske? Jamen det er ret simpelt, fordi at sand består af kvarts. Og siden sand ikke ligefrem er hverken en mangelvare eller noget, der er særligt dyrt at importere, så vil solceller klart stå frem som et fordelagtigt alternativ. Solceller kan altså, for lige at opsummere, være med til at lande, som har mangel på forskellige brændstoffer, bliver mere uafhængige af andre nationer til at forsyne dem med brændsel. Og dermed øger man landets sikkerhedspolitik. Ja, så har vi Mikkel. Ja, jeg vil gerne snakke lidt om ulemper ved solceller og solenergi. Altså solceller er generelt en god ting, og det er utroligt let at få dem til at lyde som løsning på alt. Men inden i den verden er perfekt. Heller ikke solceller. Selvom solceller er en smart måde at få energi på, er det stadig en del ulemper ved dem. Jeg vil komme ind på disse problemstillinger i dette afsnit. Økonomiske problemer. Et solcelleanlæg er dyrt. Et solcelleanlæg er en god investering, da det ikke koster så meget i det lange løb. Men det er utroligt dyrt at få sat op. Et solcelleanlæg med en omsætning på ca. 4.000 kWh om året koster 180.000 kroner at få sat op. Det bliver selvfølgelig tjent ind igen efter noget tid, men det er en stor investering at stå med. Især hvis du tager i betragtning af, at du er nødt til at købe strøm andre steder fra, og du kan ikke altid regne med dit solcelleanlæg. Ifølge God Energis hjemmeside bruger en husstand på 4 personer ca. 6.400 kWh om året, hvilket bekræfter, at en gennemsnitlig dansk husstand med mand, kone og 2 børn ikke kan klare sig udelukkende med solcelleanlæg. Plads- og placeringsmæssige problemer. Et solcelleanlæg skal have en vis overflade for at kunne opfange solens stråler tilstrækkeligt, hvilket gør, at de fylder en hel del. De skal også vende rigtigt for, at de udnytter solen mest, mens den er oppe på himlen. Denne model viser procentvis nyttevirkning af forskellige placeringer af solcelleplader. Eftersom langt de fleste huse er formet som huse på denne figur, kan nogle husstande godt problemer med at placere dem, så de finder ud af dem. På vores breddegrad er Danmarks husets tag også helst til 35-40 grader for at udnytte solens stråler optimalt. Så igen, hvis ens tag hælder mere eller mindre, er det måske heller ikke sådan en smart investering. Træer kan også blive et problem, da de kan overskygge panelerne, som
som sjovt nok gør, at de ikke får noget sol, som de kommer til energi. Det kan også betyde, at man bliver nødt til at lave om på sin have, og eventuelt til nabos, hvis man bor meget tæt. Et solcelleanlæg fylder en hel del, og passer langt fra sammen med de fleste huse. Man er tit nødt til at betale en arkitekt for at få rådgivning om, hvordan man kan få det til at se nogenlunde ud. Nogle huse er også fredet, så det slet ikke er muligt at installere solcelleanlæg. Hvis man skulle kunne lave et solcelleanlæg, som skulle levere lige så meget energi som et kulkraftværk, ville det kræve enorme mængder af plads, og det skulle også være et sted, hvor der ikke kunne komme skygge fra træer og andre ting, som der kan kaste i skygge. Politiske problemer. Et politisk problem kan forekomme, at det koster utrolig meget at installere dem, så det gør, at man er nødt til at stille op over en længere periode, da det vil koste alt for mange penge at sætte op med det samme. Den sidste regering tøvede meget med at investere i vedvarende energi, blandt andet solceller, da de mente, at Danmark skulle være konkurrencedygtigt. Hvis danskerne fik solceller installeret på deres huse, ville det være langt mere selvforsynende, og energiprisen ville stige, da selskaber som f.eks. Dong ikke ville have lige så mange kunder i butikken. I 2007 syntes solcelleindustrien i Danmark at være gået fuldstændig i stå, da solceller var blevet meget politisk nedprioriteret. Til sammenligning var vores naboland i fuld gang med solcelleindustrien i 2007. Den nye regering går mere op i vedvarende energi end den sidste, da mange folk synes, det er godt at investere i. Ja, og Johannes. Så skal der fandme konkluderes, som der aldrig nogensinde i denne verden er blevet konkluderet før. Er I med, drenge? Yeah! Først, for at vende tilbage til vores problemformulering. Hvordan udnytter solceller solens energi? Kan der i denne sammenhæng forekomme nogle problemer, og hvad kunne disse være? Er solceller som primær energikilde et realistisk alternativ til produktion af energi med fossile brændstoffer? Og hvilke politiske argumenter kan der være for og imod dette? For at besvare den... Hvad fanden laver du, Christian? Fint. For at besvare den første. Solceller udnytter solens energi ved at fotonerne fra solen banker elektroner fri fra de siliciumplader, der er sat sammen i solcellepanelerne. Fordi siliciumpladerne er forskelligt ladet, vil disse elektroner flyve videre til enten et batteri eller blot ud i elektricitetsnettet. Der er ingen store problemer med solceller, men det er et produkt, der løbende bliver forbedret, så det kan udnytte mere af solens energi. Lige nu udnytter det kun 20%, hvilket desværre ikke er nok til, at man kan leve af det. Men det bliver forbedret. Ja, er det så mig? Ja, det er mig. Ja, så har vi, om der i den her sammenhæng kunne komme nogle problemer, og hvad de her problemer så kunne være. Ja. Og så samtidig vil jeg også godt svare lidt på, spørgsmålet om de politiske argumenter for. Ja, solceller de er som sagt et rigtig ganske glimrende bud på en alternativ primær energikilde. I hvert fald i forhold til fossile brændstoffer. Ja, og solceller tager også en lang række fordele med sig. Fordi så snart er solceller anlagt, så skal man ikke vedligeholde dem, og i hvert fald ikke i så høj grad som mange andre ting. De støjer ikke. Og så er der også de materialer, som der bruges til, at panelerne skal produceres. Dem er der ikke mangel på nogen steder i verden rigtigt. Og hvis der er mangel på dem, hvor det er jo sjældent, der er det, så kan man importere det ret billigt. Ja. Og det her kan som sagt være et politisk argument, fordi at lande, som ellers har været afhængige af at kunne importere fossile brændstoffer eller brændsel generelt fra andre lande, de kan blive meget mere uafhængige, og derfor så kan andre lande ikke få indflydelse på deres politik og de beslutninger, der bliver taget i landet. Ja, så altså er der nogle sikkerhedspolitiske argumenter inden for uafhængighed, som er for solceller. Ja, så er Mikkel. Der er mange fordele ved solceller, men også bagsider. Solceller er meget dyre at sætte op, så det kræver enten, at man har mange penge, eller man er villig til at installere dem over en længere periode. Altså solceller kan ikke være en akut løsning. Solceller er selvfølgelig også en hel del. Så hvis man skulle lave et solcelleanlæg, der skulle give lige så meget energi som et kraft-varmeværk, ville det fylde utrolig meget. Oven i det ville det ikke være en 100% sikker energikilde, da energiudbyttet ville være afhængigt af, hvor meget solen skinner. For lige at opsummere. Der er flere politiske argumenter for solceller. Det er en bæredygtig energikilde, som ikke bruger råstoffer, der er svære at anskaffe. Modsat er det en løsning, som kræver store her og nu investeringer, som ikke er 100% sikker, da solceller afhænger af vejret. Det var... Og til sidst. Til sidst. Balder og Flemming er søde. Ja, de er så. Ja, de er sgu. Det var vores præsentation, og det var Mikkel Christian Johannes fra 1. F. Hej. Hej.